De er faktisk rigtig gerne vil møde dig. Hvem vil ikke det? For lige ved at sige. Skål. Ja. Og så er det, jeg vil høre om, du laver noget imod, at vi lige kører lynhurtigt forbi. Og lige siger hej. Til hvem? Til langt fra Las Vegas fansene. Altså ikke det bare. Nej, for sandt, det gider jeg ikke. Ved du hvad, hvis jeg nu klarer noget af det praktiske, jamen, altså, det her frokost. Hvad siger du så? Jamen, prøv at høre, hvornår skal jeg så lave det her? Altså folk, du ved, ikke her. Ja. Anders Mattesen, Tærte Knib 2, en eller anden skal jo skrive den. Du ved godt, hvem det bliver, ikke? Det bliver mig. Så har jeg herovre drengene fra Angora. Ikke? Så siger jeg, tak for den med cykelholdet. Ja, velbekomme. Ja, ja. Nu vil vi gerne have noget nyt, ikke? Altså, du ved, og alt det skal jeg komme op med idéer til det hele. Jeg kan, og det er nu, jeg gør det.